Men der er flere poser med lommeletter ude i mit entré. Nej, det kan godt stå her, sådan der. Og tænk på, en af de her kunne stå derhen. Det her kan godt blive stående, de tomme, de her. Der er nogle tegnsæver der, som heller ikke skal stå der. Jeg har ikke noget plads. Jeg har ikke noget plads til noget som helst. Spørgsmål om... altså jeg har ikke plads til noget som helst, så nej, der skal ikke alt det ovenpå her, når det flytter rundt. Nej, det kan godt, den kan stå der for eksempel. Så kan jeg stadigvæk komme ind. Den kan også stå sådan her. Den kan også stå sådan der, fordi så kan den anden stå der nu. Det kan den. Så er der masser af tomme Lego-æsker her. Så problemet er, når jeg flytter det ene fra det andet sted, så det er dubletter, jeg skal give væk her. Jamen, de kan godt ligge der. Så, lige prøve at se. Vi skal lige fjerne. Jeg har så mange projekter og sådan noget. Må lige hurtigt. Ikke nogen køkkenrulle. Sådan en edderkop der. Jeg har fået mange insekter og edderkopper ind mod mit hjem. Så er jeg nødt til at fjerne dem, mens jeg ser dem. Hvis jeg kan ikke finde dem. Nej, nu kom toiletpapir, der skal også støves og sådan noget. Så den her skal også rulle sammen. Så den der stak kasse, men jeg er ikke færdig. Så mere kan jeg så selv ikke rigtig komme videre nu. Kan ikke komme videre end det her lige nu, fordi... Den der gider kan den der her op, så stækker det hele det her. Noget af det her kan godt stå der. Jeg må lige prøve. Noget må lige stå op tilbage her. Så. Det er så mine dubletter. Så, det ved jeg ikke, om der skal stå der. Det bliver altså næsten nødt til at stå heroppe.
nødt til at stå sådan her på den måde her. Det må godt stå her. Så jeg kan så ikke rigtig komme så meget videre der. Så skal der støvsuges. Nu har jeg så tilfældigvis lige støvsugeren. Så der var altså ikke det, jeg skulle nu til at støvsuge 20 minutter eller sådan noget. Jeg trænger også til at blive støvsuget her. Så du kan så se, jeg kan ikke rigtig, fordi jeg har ikke nogen steder at flytte tingene hen. Jeg flytter bare mine ting fra det ene sted til det andet, men der bliver nødt til at være noget plads her.
hvis der skal stå telt. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stille det mad hen lige nu. Så der kommer ikke noget telt op, før jeg har fundet ud af, hvor de ting skal stå. Nu har der faktisk været nogle dyr bagved her også. Det her kan selvfølgelig også stables mere op, men der kommer et lille hul nu her. Mere kan jeg ikke sådan lige komme videre lige nu, og så kan jeg rykke det der herhen. Ved du hvad, jeg skal ikke stå fugle nu. Den her tilbage igen væk her. Yes, der er ikke nogen steder, der er mange som er rundt til. Skal vi lige ordne struktur? Nej, altså hvis det der 5 personers telt skal op her, så skal alt det der skal ryddes. Og det her, så er det sådan set de to ting, der kun mangler nu. De der ting skal væk, helt ind til det her. Og de her campingting, teltet kommer jeg væk, det er det der skal op, det er det der 5 personer. De ting skal væk. Og de skal jo hverken ligge der og sådan noget. Så der er ikke nogen steder, og der skal ikke stå mere her. Og jeg vil heller ikke have ting med, fordi jeg har mit tøj ligger under her. Der. Jeg vil ikke have, at der skal ikke stå mere ting her. Jeg skal også lige kunne gå her. Og hjørnet her er fyldt. Der kunne stå en enkelt en. Enkelt en oven på det der. Den der kan stå oven bag hjørnet her. Lige for nu. Så, og så kan det rykkes. Det der kan rykkes. Det er sådan nogle, at de kunne også godt stå et andet sted, det der. Jeg kan lige rykke maden et hak hen. Jeg kan lige rykke det. Og når de der 4 dåser kan også godt stå et andet sted. Jeg kan putte de der 4 dåser oven i her. Og så putte den her oven på den der. Gør den her, så ligge her. Det er så forsvage keyboard og sådan, kan godt stå sådan her. Nej, det er her teltet skal stå, så der er plads til et tomandstelt nu. Der er plads til tommer til mig lige rykke mit bord ind her. Så, og lige finde ud af, hvad jeg skal gøre med det her.
synes... Jeg er ved at bygge det her sæt her. Nej, jeg er ved at bygge det her Lego-sæt, så jeg skal bruge æsken. Jeg bruger æsken til videoer, lige fylde den sådan her.